Haha, climbing. Ja, nu er vi jo alle sammen gået indenfor. Var det ikke meningen? Vi skal jo gå herud. Tilbage igen. Bare åbne porten hernede. Ja, lige bag dig. Tønning, er jeg på green team, eller skal jeg skifte farve? Du er på blå. Rikke, de kan ikke ramme. Hvad er lige bag os? Inde i huset, ikke? Jamen, det er ham, Skide godt. Hvad med det nordøst? tror jeg. Miss, efter mig. Han fløj ud ham der, gjorde han ikke? Kan du køre den? Nå, control windows. Equipment. Kryds E. Det var ikke sådan, hvad? Ej. Fuck, jeg er træt af arm allerede. Det er ikke så godt. Ja, jeg har kom, jeg skulle skyde. Du har ikke fået den op, eller hvad? Det kommer nu. Det kommer nu. Den skal gå ud, den der, hva'? Jeg fandt det lyd, den var af. Hvad fanden laver han? Gør noget ved ham. Hvad er der galt med den? Den er lidt tung. Han har ikke fået sine piller. Nå. Ah. Skal lige